Vi har nu så igennem det sidste par år samlet 3,5 billion logninger. Altså det er med 12 nuller bagefter. Og for et par uger siden, der kendte EU-domstolen, da vores logningsdirektiv herhjemme for ulovligt, men alligevel fortsætter det fuldstændig upåvirket. Og det er et voldsomt overgreb på alle danskeres privatliv. Så lad mig lige tage Peter Kofods argumenter, eller krav, hvis vi kan kalde den det, med hen til Trine Bramsen, som er retsordfører for Socialdemokraterne. Du hører, hvad Peter Kofod siger her. Hvis vi tager de her ting adskilt, det her logningsdirektiv, som EU-domstolen har underkendt, vi behøver simpelthen ikke at registrere alle de der telefonsamtaler og internetaktivitet og gemme det i et helt år, siger han. Jamen, jeg synes jo, det er rigtig vigtigt, at vi får den her debat om data og databeskyttelse, og det er det en rigtig god anledning til nu. Men vi skal også bare huske på, at når vi registrerer oplysninger, jamen så gør vi jo det jo enten fordi, at det kommer os forbrugere til gode. Vi er glade for, at vi har et dankort, som vi kan bruge rundt omkring, så vi ikke skal gå rundt med en hel taske. Nej, og det er jo nemlig der, hvor det er så afgørende, at vi har den her diskussion. Jeg vil også sige, i forhold til det andet, der handler om logning, jamen så er det jo noget, som politiet bruger, når de skal forhindre terrorangreb, eller hvis de skal opklare alvorlig kriminalitet. Så det har jo et formål, men det, der er afgørende, det er, at vi er klar over, hvilke rettigheder har vi som forbrugere, og at data selvfølgelig bliver opbevaret fuldstændig sikkert. Så du siger, hold fast i det. Hvad så med forslaget om, at vi får en eller anden form for kommission, der kigger på overvågning? Nu har vi hørt meget fra Snowden, rigtig meget. Kunne vi så ikke se på, om der også har været overvågning i Danmark? Jamen, der er ligesom to debatter i det her. Der er det, der handler om persondata, altså vores allesammens oplysninger. Hvem giver vi dem til, og hvordan opbevarer de den? Og det er jo det, som justitsministeren har sat gang i at få kortlagt fuldstændig. Så er der en anden del, der handler om, at der er nogen, der spionerer ulovligt mod Danmark. Og det har vi altså ikke nogen grund til at tro. Og jeg ved ikke rigtig, hvordan man skulle undersøge det her. Det gør det mod alle mulige andre lande. Altså Merkels mobiltelefon. Hvis man nu forestiller sig, at vi skulle undersøge, om USA overvåger Danmark ulovligt, og vi har på ingen måde grund til at tro det, så skulle vi ringe over til USA og sige, goddag, det er fra Danmark. Vi skal bare lige høre overvåge. Man kunne vel gøre det på andre måder. Det der er næsten karikeret til Trine Bramsen. Det er det, men jeg synes, det der er det afgørende, det vi kan bruge den her debat til, og som er helt væsentligt, det er, hvordan opbevarer vi persondata? Hvad er det egentlig, vi som forbrugere udleverer til firmaer som Nets? Lad os lige få Peter Kofod ind. Nu har du hørt reaktionen fra Trine Bramsen. Hvad siger du? Jeg siger, hvis man slår op i et leksikon under politikerledet, så er der et billede af Trine Bramsen. Jeg ved ikke, om hun lyver, eller om hun bare slet ikke fatter overhovedet, hvad der foregår. Men sagen er jo den, at der foregår vildt meget ulovlig overvågning i Danmark. Det er vel ikke nødvendigvis løgn at sige, at man vil holde fast? Det er i hvert fald løgn at sige, at vi ikke har grund til at antage og tro, at der foregår overvågning på dansk jord. Vi har set informationshistorier, vi har set afsløringer fra hele verden. Danmark er et af de lande i hele verden, der arbejder tæt sammen med Five Eyes, som er den engelsksprogede NSA-alliance. Så lad os lige, Trine Bramsen, hvad siger du? Jamen, nu synes jeg ikke, det her skal blive en konkurrence i, hvem der kan bruge de grimme store eller pege mest fingre af hinanden. Det er da klart, at vi som politikere har en stor interesse i, hvis der er nogen, der overvåger Danmark ulovligt. Og derfor har vi jo netop bedt Forsvarets efterretningstjeneste PET om at komme med deres vurdering, og de siger altså entydigt, der er ikke grund til at tro, at der foregår ulovlig overvågning af Danmark. Hvis der var det, så er der slet ikke nogen tvivl om, at vi vil blive rasende fra dansk side, og at vi vil reagere på det. Tak skal du have, Trine Bramsen også. Tak til Peter Kofod. Og så skal vi